Goddag alle sammen, og velkommen tilbage. Nu er lige gået et stykke tid, hvor jeg ikke lige har lagt nogle videoer ind, men nu er jeg tilbage igen. Og det vi skal se, som I kan se her, det er simpelthen Marvel Studios Shang-Chi, den nye Marvel-film. Og den er mega fed. Jeg har endda set den. Jeg spoiler ikke eller noget som helst, men jeg synes, vi skal se traileren sammen, og så tale om den imens. Så, men se med her. Fed ring det der, virkelig. Ja, ja. Oh, man. Nå, ja. Men det er jo en... Altså, den er jo fed. Den skiller sig selvfølgelig ud fra andre Marvel-film, som vi har set Marvel Avengers og det der, fordi det er jo en helt anden boldgade, vi er i her. Og Marvel er jo meget, meget bredt. Jeg tænker sådan også i starten, okay... Jeg ved, om det har noget at gøre med Avengers eller et eller andet, men det har det ikke sådan rigtigt. Det er jo bare en film for sig selv, som Marvel valgte at skabe, fordi det er jo så stort et univers. Men alligevel er der nogle ting i, som man ikke ser i den trailer der, men som man også ser i nogle andre trailers, så jeg spoiler lidt her. Wong fra Doctor Strange er faktisk med, og det synes jeg er meget fedt. Og det der store monster, vi så, der ser folk, det er en kombination af Abomination og Hulk. Det er bare så meget løgn, fordi Abomination ser ikke sådan der ud overhovedet. Det er faktisk en der er med i tv-tegnefilmene. Og det er lidt sjovt, at de valgte at tage ham med, fordi det er faktisk første gang, vi ser ham i alle film. Så det synes jeg faktisk er fedt, så jeg håber, vi ser meget mere til ham i toeren, måske. Men det er jo en film, der handler meget om familie og det hele. Og der er god humor med, skal lige siges. Det er en rigtig fed historie, der er virkelig fede detaljer med i, fordi på den måde ringene er jo lavet vildt sindssygt, og kan alle mulige ting, og der er fede kræfter med i denne her, og hvad kan man sige, dyrene der er med i denne her, de skabninger der er med, det er ikke bare nogle dyr, man bare sådan er valgt til bare lige at se, det er, vi snakker, ja, drager, vi snakker, så skal jeg bare spørge, jeg ikke spoiler, men nogle andre levende væsener, som vi også kommer til at se. Men der bliver skabt meget, hvad kan man sige, splid og hvad kan man sige, kamp og krig og kærlighed og alt det der. Så jeg synes, det er en film, der er rigtig meget i, så, og den er værd at se. Men se den, og så må I jo endelig skrive, når I har set den, og sige, hvad I synes om den. Men jeg synes i hvert fald, den er god. Så, men ja... Men det tror jeg faktisk, det var det, jeg havde om den her trailer her. Men hold op med min kanal, for det kan være, der kommer en til lige om snart. Og det kan jeg jo godt love, at det gør der jo nok. Men ha' det godt så længe, så vi ses igen. Farvel.